Nu starter den. Så skal jeg have det ballon. Du bliver griner. Skal vi lige spille et hestespil? Nej, vi spiller ikke hestespil. Nej, Når vi optager. Nej, ikke når vi optager, men ellers gør du. Okay, der er stort hul. Så det skal gå stærkt. Okay? Er du klar? Hvor er det henne? Det her. Det er pakken stort. Starter jeg så nu? Ja. Nej. Det er da bare sjovt, det her. Ej. Ej. Nej, fuck. Ej, vi skal spille om vi ikke må få nogle flere i morgen. Ja. Kom så. Hold op. Ja, okay. Det er da sjovt, det her. Ja, super sjovt. Det er sjovt. W og A. Sjovt. Ej, okay. Det skal jeg sådan. Jeg snakker aldrig sjovt. Det kan jeg ikke finde ud af. Ej, det er faktisk... Nå, der røg det igen. Vi går ind og tager nogle ind i byen. Så gider vi ikke gå ind i herren. Inden sammen i byen. Der er sådan en Jens i byen. Jamen, hvordan fanden skal vi få fat i dem? Nå. Slut!